Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Viking. Her har vi fat i en storpigesandal, lavet i sort ruskind og med masser af remme her foran. Så det ligner lidt en romersandal. Der kan reguleres på næsten alle remmene her, men den passer altså bedst til en pige med en normal fod og lidt til den brede side. Der er også skind her bag på remmene, og der er ruskind i bunden. Rigtig, rigtig blød bund med gummisåler nedunder med ordentlig profil, så man får faktisk her lidt en sportssandal lavet i en pæn udgave. Husk lige, at sandalen er stor i størrelsen, så man skal lige have nummeret mindre, end man normalt vil tage. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.